Yes. Okay, vi er live. Lad os se. Så er det bare, om der er nogen, der kommer ind. Det gjorde der. Hej allesammen. Eller hej, hej Mathias. Eller MB Fotos. Hej med Tobias og YouTube. Ej, YouTube joined streaming. What? Vi prøver endnu en gang. Det er crazy tider. Hej alle sammen. Hold op. Det er faktisk overraskende hurtigt. Jeg har ikke lavet nogen... jeg har ikke planlagt den her stream inde på min kanal. Så den er faktisk bare kommet ud af ingenting. Så det er crazy. Nu ser jeg om... folk kommer ind. Kommer folk ind med... Yes, 24 mennesker allerede. Kan du lide planter, spørger Frederik, underskår dyr. Jeg har et par stykker, som du kan se her. Så ja, jeg har både levende og fake planter. Jeg elsker dem. Og jeg tænker nok, hvordan kan din skærm ødelægge den fjerde dimension og følge med kameraens vinkel? Det er vildt, og jeg ved det faktisk heller ikke. Det er nogle gange så, du ved, så sker der bare ting. Uforklarlige ting på de her streams. Hvorfor er der black box i siderne? Okay, lad mig forklare. Der er sådan nogle bars i siderne, og det er faktisk hovedsageligt, fordi jeg åbnede mit OBS. Fordi jeg ville streame her for et par dage siden. Og så det bare sådan ud. Okay, jeg streamer fra mit kamera. Så det er godt at finde på, at... fjolle lidt nogle gange. Og jeg har ikke sådan... Man kan godt fikse det, så der ikke er black bars ud i siderne, men jeg synes faktisk, det så fint ud. Er det ikke dig for Ove TV? Det ved jeg sgu ikke. Har du mødt mig for Ome? Nå, det er mig for Ome. Ja. Tobias. Jeg kan ikke lige... jeg kan ikke lige huske dig, men... Mon ikke, vi har snakket sammen. Så ja, velkommen til den her stream. Jeg vil faktisk lave lidt forskellige ting i dag. Jeg tænker, vi skal spille noget GeoGuessr lidt senere. Fordi jeg har købt et måneds abonnement på GeoGuessr, så hvorfor ikke bruge det? You know. Og noget endnu mere crazy, som jeg gerne lige vil adressere i den her stream. Som I kan se på thumbnailen. Jeg ved ikke, hvad der sker. Som jeg siger til jer, guys, så er det her, det er skøre tider, det her. Hold op. Det er mig på Johnny Gades nye reaktionsvideo. What the flip. Hvis I ikke har set det her, så jeg vil anbefale, at I ser det. Jeg vil helt klart anbefale, at I bruger en halv time af jeres tid på at se den her video, fordi det er worth it. You know. Jeg ved ikke, hvad der sker. Så basically har Johnny Gade, hvis I ikke ved, hvem Johnny Gade er, så vil det faktisk være lidt mærkeligt. Men ja, han laver også nogle videoer, hvor han reagerer på folk. Og ja, jeg ved ikke, hvad der sker, men han har åbenbart fundet min video. Og så har han valgt at reagere på den. Tag dit cam lidt op. Nej, fordi så kan jeg jo ikke lave den her seje effekt med chatten. Altså, tror du, jeg kunne gøre det, hvis ikke der var en skærm i vejen? Nej. Anyway, jeg har ikke tænkt mig at sidde og reagere på den her halve time lange video af Johnny Gade, der reagerer på min video. Det ville være sådan lidt underligt, ikke også? Men jeg vil bare gerne lige adressere det, fordi jeg er stadigvæk i chok. For at være helt ærlig, jeg er stadigvæk i chok over det her. This guy! At der findes restauranter derude, som bare ingen anmeldelser har. Jeg ved, reaktion på en reaktion. Blik om Annas Café er verdens største scam, når de ingen anmeldelser har på hele Google. Har de overhovedet nogen kunder? Eksisterer restauranten i det hele taget? Så derfor vil jeg i dag besøge... Ja, det er jo et validt spørgsmål. Har du betalt ham for det? Ludvig spørger, om jeg har betalt Johnny Gade for at reagere på min video. Nej. Jeg har faktisk ikke engang... Johnny har ikke engang skrevet til mig eller spurgt eller noget. Hvis ikke man... Det var der nogen, der spurgte mig, om han havde, men... Nej, det kom sgu bare ud af ingenting. Jeg stod midt i et prøverum
i Urban Outfitters. Og så tjekker jeg min telefon, og så får jeg bare sådan en notifikation. En har skrevet til mig, at Johnny Gade har reageret på din video. Har altså en social media presence. Findes man så overhovedet? Fem forskellige. Så det er jo spændende. Ja, okay. Nu forstår jeg, hvad han mener med, at det er smalt. Så der ligger kebab på den ene side, der ligger kebab på den anden side. Ja, og det mest triste ved det er... Altså, jeg klager overhovedet ikke. Men Johnny Gades reaktionsvideo på min video har fået flere visninger end selve min egen video. Altså, what the fuck. Min har... På 5 dage har min fået 17.000. Johnny Gades har fået 18.000 på 24 timer. Ikke har brugt det. Så, altså, jeg ved ikke lige. Men det kan noget. Nå, hvad skriver I? Vildes, har du nogle banger tips til at gå viralt? Nej. Det er jo... Nej, det er svært at sige. For at være helt ærlig. Starvi, mod sense when. Okay, så Starvi, siden sidste stream, så tænkte jeg, ved du hvad, du var så aktiv i chatten. Og så entusiastisk. Nu får du mod. Så jeg håber, det er okay. Men nu har jeg jo givet dig mod. Jeg kan også fjerne det igen. Men ja. Jeg tænker, du er til at stole på. Jeg har købt den der Coco Pop shampoo. No way. Bruh. Guys, jeg fandt en Coco Pop shampoo i normal den anden dag. Og det værste var, jeg duftede til den, og den duftede af Coco Pops. Den duftede ikke engang af sådan et eller andet NPC shampoo. Den duftede rent faktisk af Coco Pops. Ej, det med Johnnys video er crazy. Det er crazy. Det er faktisk vildt. Da du sendte videoen til mig, Starvi, mit hjerte, det sank bare. Jeg tænkte sådan, what the fuck? Hvorfor har Johnny reageret på min video? Og jeg, da den kom ud, så havde jeg ikke engang mulighed for at se den, fordi jeg var midt inde i København. For at tage billeder. Og så jeg skynder mig bare at tage det første tog hjem, så jeg kan se den. Ej, jeg skulle alligevel hjem, vil jeg sige. Men, ja. Har du en Discord-server? Absolut. Den er sådan lidt død, men jeg synes det, du skal join den. Den ser sådan her ud. Og der er også link i beskrivelsen. Hvad skal vi se i dag? Jamen det vi skal se i dag, det er simpelthen... GeoGuessr stream. Jeg tænker, at jeg lover noget GeoGuessr op om lidt. Jeg skal bare lige finde ud af, hvordan det vil ledes, fordi problemet er... Jeg ved ikke, om jeg kan spille det med jer. GeoGuessr er så kun... GeoGuessr, det er content. Jeg fik faktisk inspiration fra din stream, Starvi, til at spille det, så... Vi kan takke, Starvi. Har du pro-versionen? Jamen, jeg købte et abonnement til GeoGuessr for en uges tid siden, tror jeg. Så ja. Men ved du, Starvi, om jeg kan invitere seerne til at spille med mig, eller om jeg kun kan spille det alene? Det kunne selvfølgelig være federe at have jer med. Tag GeoGuessr med danske stadion. Muligvis. Ja, det kan du sagtens med et abonnement. Okay, fedt. Jeg synes også, fordi her har jeg et par, ikke også? Så burde jeg kunne... Send det her link i... Jeg burde faktisk... I burde kunne skrive det her, den her kode ind. Bare invite. Ja. Så I burde kunne gå ind på GeoGuessr, og så burde I kunne join min party med den her kode her. Hvis... I behøver forresten ikke have en... Der kommer en anden. Jeg tror ikke, I behøver at have en account for at kunne spille med mig. Så der er allerede alle mulige... Se, Victor. Okay, fedt. Så I burde ikke kunne have, I behøver ikke have en account, men I kan lige godt join me. Send et link. Jeg sender lige et link. Join mit party. Hvis I ikke ved, hvad GeoGuessr er, så det er egentlig bare et spil, hvor man
gætter, hvor man er geografisk. Og så handler det om at sådan gætte mest præcist. I finder hurtigt ud af det. Rammer vi de 10k i dag? Skal vi lige se, hvad siger... Imens I joiner partiet, så kan jeg lige vise jer nogle crazy stats. Guys, kan I huske sidste gang... Kan I huske sidste gang, jeg viste jer mine YouTube-statistikker? De ser sådan her ud nu. Man ved aldrig, hvornår YouTube-guderne vælger at drille en lidt. Og lige vende tingene på hovedet. Og prøv at se subcounten. Vi gik fra 9.150 til 9.600. Kan vi, som Steve siger, rammer vi lige 10.000 på stream? Jeg tvivler på det. Nå. No. Okay, guys. Holy shit. Lasse med hatten er joined. Hold op. Lasse med hatten er simpelthen joined. Det er fuldstændig crazy, det her. Hvorfor er Peter den seje i sort-hvid? Hvorfor er Peter i sort-hvid? Er der nogen, er Peter gået bort? Nå, okay. Det lignede bare sådan... Ja, okay. Super. Chatten er lidt fucked. Nå, det må jeg lige leve med. Join. Hvor mange kan vi få med? Vi er 10 indtil videre. Vi kan faktisk være 100, så join. Det her, det er jo det nye alternativ til Kahoot, fordi Kahoot blev ændret fra, at man kunne spille uendeligt sammen i Kahoot, til at man kun kunne spille sådan 10 sammen, hvis man køber et abonnement eller sådan noget shit. Prøv at gætte, hvor mange subs jeg har mistet de sidste 90 dage. Har du mistet subs? Det skulle jeg da ikke håbe. UK. Hvad? Hvordan kan du have mistet 20k subs? Når du ikke engang har 20k subs. Det giver ikke mening. Nå, fair nok. Hej, Ditte. Join GeoGuessr. Hvis du har lyst til at spille med, så får du et link her. Hej, Elias Gaming. Det falder jeg ikke noget af. Okay, men jeg giver det lige et minut. Join. Bruh. Apropos. Hvordan kigger man folk? vi har et lille problem. Jeg fandt ud af det. Ikke noget. Okay, vent. Det var faktisk en bedre løsning. Jeg kan ændre folks navne. Kinda cringe person. Ja, fint. Elsker jeg noget at følge dig, før du blev stor? Nå, ja. Jamen, det er crazy. Vi har en day one i chatten. Ja. Yeah. Geogæsser. Altså nu stopper det. Nu stopper det faktisk. Okay, lad os starte spillet inden nogen de terroriserer os. Okay, vi starter nu, guys. Og vi skal spille... jeg tænker, vi starter med Famous Places, fordi den er sådan rimelig... Det fatter alle, hvad... Jeg føler, at hvis man spiller normal game mode, hvis man spiller world, så er der bare ikke, så ved man bare aldrig, hvor man er. Så det er sådan lidt kedeligt. Spil danske McDonald's. Den tager vi bagefter. Okay, let's go. Round 1. Jeg plejer at være okay god til det her. Hvor tror vi det her, gutter? Trækket er at lede efter flag og skilte.
Jeg tænker Frankrig. Hvis man ikke ved, hvor noget er, så skal det altid Frankrig. Ej, man kan ikke komme ud, det er fandme løgn. Er vi enige om, det er det Frankrig? Men har jeg misset noget? Bro, jeg har misset et flag. Bro. Altså bare altid hovedstaden. Det er jo faktisk lidt cheat. I kan se, hvad det er, jeg gør. Men jeg kan ikke se, hvad I gør. Så I har en fordel. Frankrig eller England? Jamen, det kunne da godt være sådan et fransk parlament eller sådan noget. I England. Det ved jeg ikke. Der er i hvert fald franske flag. Så. Guys, get. Ej, så er det sikkert sådan noget med, der er en, der ikke gætter. Og så skal man vente, indtil den rammer 0, til at man er færdig. Like alle sammen. Det er nemlig rigtigt. Husk at like streamen. Jeg tror ikke, det gør noget, men... Yes, man. Jeg fik den fandme... Okay, basically alle gættede Frankrig. Udover... Nej, det var alle. Super. Men ingen ramt. What? Hvordan kom jeg på 8. plads? Jeg var sgu da okay god. Nå. Men vi har i hvert fald hej på 1. plads. Lasse med hatten på 3. Uste aben på 2. plads. Let's go. Er musikken god nok? Jeg føler mig lidt lav. Alright. Det her, det er fucking... Det er i hvert fald England, det her. Nå, eller... Er det Australien? Jeg tror muligvis, det er Australien, det her. Du skal også tænke på, hvilken side af vejen kører folk i. Jeg har absolut New Zealand. Kendte steder her. Ja, er det her faktisk et kendt sted? Jeg kender det ikke. Så er det nu også kendte steder, famous places. Så man kan se her, så er der faktisk en, der kører i. Var der ikke en, der kørte i? Jo. Så må det jo være England, hvis han kører i den anden side. Tripper jeg lige nu? Er jeg on to something, eller er jeg helt væk? Du bliver nødt til at få Nora til at starte på YouTube igen. Altså, Nora Rart. Det må vi lige finde ud af. Jeg tror ikke, jeg har det store at sige, men... Jeg føler bare, det er England på grund af bilerne. Jeg gælder på London, men det kunne også godt være Australien. Dig og Nora er fremtiden. Det var Australien, fuck. Okay, i det mindste var ikke den eneste. Der var simpelthen nogen, der valgte at gætte på Afrika. No shame overhovedet, men... Okay, fint nok. Det hjalp ikke på min rank. Der er no flipping sus, at jeg er på 10. plads endnu. Skilt med Sydney. Oh my god. Så overser jeg det. Nå. Det går ikke så godt. Men handler det også om hastighed, eller handler det udelukkende om at ramme præcist? Fordi jeg har fået indtrykket, at man bare skal tage sig god tid. Og det ikke er noget med stress at gøre. Okay, jeg gætter på Asien. Sultan Ahmed Kamil. 100% et eller andet østligt. Passer godt til musikken. Var det et McDonald's logo? Ain't no way. Okay, det var mig. Ikke noget. Det var mig. Det var simpelthen bare mig. Det gælder om at ramme præcist. Okay, fint. Den er lidt svær, den her. Hvad fuck? Oh!
Jeg siger ikke noget. Jeg siger ikke noget. Vidste du ikke, du gik live? Nej, men det var også lidt en surprise. En surprise. Jumpscare. Istanbul. Hmm. Jeg var fandme tæt på. Det kunne lige så godt have været. Ja. Okay. Damn. 9. plads. Jeg kunne se på den røde font, at det var Tyrkiet. Shit. Det var da meget specifikt. Bro. Spiller du med fans? Ja, efter den her runde her, der er lige... Den her er også en anden tilbage. Så efter de to runder, så kan du også join, hvis du vil. Altså, der kan være 100 spillere med, vi er kun sådan 13, så... Jeg skal lige hvor det er. Igen, noget af... Noget... Asien eller noget Sydamerika. Jeg elsker, hvordan MP Fotos aktivt virker som en bot. Der bare skriver Discord linket ind, når folk skriver ud fra Discord. Fordi der ikke er nogen commands. Kanelsnegle er gode, det er de nemlig. Det er de virkelig. Jumbo-snegle fra 7-Eleven. Brr. Jeg lever af dem. Nå, okay, er der nogen, der kan give mig nogle hints? Okay, jeg føler, jeg sidder her og struggler. Er der nogen, der rent faktisk lige... Ja. Er det Spanien? Det er det jo. Jeg er bare for at hjælpe. Du er en stor hjælp. Yes, jeg vidste. Jeg fik intet hjælp. Jeg var faktisk den, der var tættest på. Vent. Nu må jeg godt lige komme lidt. Yes, godt. 6. plads. Så det skulle jeg slet ikke bruge hjælp til. Nogen, der kan identify. Ah, men kendte steder. Det er ikke et kendt sted, det her. Let's confirm. Nå, jeg tror du står Afrika. Chile? Okay, folk ved simpelthen bare, det er Chile. Husk, ikke noget med Google, guys. Jeg ved, folk gør det alligevel, men sådan, lad være. Please. Fordi så ødelægger det jo. Jeg kunne også bare søge på Chile flag og så. Men det er sikkert Chile, dog. Jeg har været her IRL, guys. Shit. Det er jeg sgu ikke. Men det her bjerg må næsten være kendt, så. Hej gamer, Google. Godt at se dig. Jeg håber, du har det godt. Chile. Det må være Chile. Når folk siger det. Det ligner sådan en havn. Det ligner lidt Samsø havn. Der har jeg været. Ja, okay, nu stopper det. Det kunne være sygt, hvis du ringede til Nora bagefter spillet. Bro, jeg ringer ikke til Nora. Det ville være virkelig random. MB Fotos. Spæsser unge ligefrem. Okay, det var Chile. Det var simpelthen i... Afrika. Det var tæt på Afrika, vil jeg sige. Hvem er Noah? What? Oh, sådan der. Jeg troede lige, jeg fuckede det helt op. Den er skær, og vinderen er simpelthen Lasse med hatten. Og anden plads går til Victor, tredje pladsen går til Hej. Hej. Okay, skide godt. Stort tillykke, I vinder simpelthen absolut ikke noget. Et tyggegummi. Et stykke tyggegummi. Jeg kan ikke fokusere det. No. Det er mig. Jamen, tillykke. Skal vi prøve igen? Lad os lige gå tilbage til partiet. Okay, guys. Nu er det nu, hvis I vil joine. Hvorfor er der så mange, der er sort-hvid? What the flip? Jeg sender dit link. Sådan der. Shit. Join. Nu.
sort-hvid er den, der ikke har reconnected. Okay, så det er bare folk, der venter på. Eller, det er bare folk, der ikke har trykket continue. Gamergui, let's go. Let's go. Bro, jeg vil lige høre en sjov lille anekdote i dag. Jeg var nede i Coop 365. Jeg tror, det tog mig 20 minutter for at beslutte mig, hvad jeg ville købe. Det er også lige meget. Men da jeg var på vej hjem igen, så ser jeg, at det sker mere og mere ofte nu, efter min omdeler-video. Der var en lille gruppe drenge på sådan fire stykker måske, og de var måske 12-13 år gamle. Og det er så cringe det her, men de råber bare af mig. Er det ikke dig fra YouTube? Det er ikke rart. Jeg kan virkelig ikke lide det. Især fordi det er altid sådan nogle... Broken. Men det er altid sådan nogle 12-årige. Sådan... Det er ikke fordi... Det er ikke fordi, det sker tit, men når det sker, så giver det mig bare traumer. Især hvis der er andre mennesker iblandt. 23, okay. Lad os lige give det et minut mere, så kan folk join. Jeg var også nede på... Det var du vidne til, MB. Vi var nede på Burger King i skoletiden. Nogle stykker. Så kommer der bare sådan en gruppe op, som åbenbart har set min video. Det var også meget spændende. Ja. Det er hyggeligt nok. Nå, lad os lige se, om vi har nogle sås navn her, fordi det går ikke. Okay, shit, så blev den lige minimeret. 2 sekunder. Okay, nu er der også gået et minut. Kan jeg ikke se, hvad folk de hedder? No. Bro. Hvorfor ser den sådan her? Jeg er så forvirret. Nå, vi har 26 stykker nu. Lad os gå ind i spillet. Og lad os prøve at spille den, der hedder McDonald. Overvejer en video. Jeg anmeldte 10 legepladser i Danmark. Den tror jeg vil være meget spændende. Hvad var det, den hed, den der, vi skulle spille? McDonald's Danmark. Kommer der snart en ny video ud? Der går nok lidt tid. Jeg ved, jeg har prøvet at spille, hvor det var McDonald's locations, men det var ikke i Danmark, det var bare... Hvor mange er det, der ser med lige nu? Jeg bliver lidt nysgerrig. 35. Come on. Spændende. Jeg giver ham lige 3 måneder, så er der en ny video. Det tager nok lidt tid. Jeg håber på at lave en video inden... Du ved, inden juni måned ville være fedt. Hvorfor kommer der ikke noget op? Er det uden apostrof eller hvad? Der er den. Okay, gutter, vi er i gang. Jeg tror, jeg gik til tennis med dig. Bro! OG! Vi har en OG i chatten. Jeg gik til tennis i sådan 4 år. Med alle mulige små børn. Jeg var også et lille barn dengang, hvor de pointerer, men... Okay, super. Vi er i gang. 27 mennesker. Kom nu. Yes. Runde 1. Hvor kan det her være? Jeg får nøjeren på, hvis det er den McDonald's, der ligger sådan tæt på mig. Så bliver det ubehageligt. Problemet er, at man kan ikke gå ud fra skilte længere. Never mind. Jeg tror lige, vi tier helt stille lige nu. I kan selvfølgelig se, hvad jeg gør, men sådan, ja. Bro.
Peter, altså. Den var jo ikke svær. Nej. Hvad skal vi snakke om? Det ved jeg ikke. Kan vi snakke om det faktum, at jeg har slået donationer til på den her stream? Så I kan rent faktisk give mig penge, hvis jeg har lyst. Trust me, det er middelfart. Hvorfor står der så Vejle? Altså, er det en reklame for Vejle, eller hvad? Ja, det var bare lige hurtigt at sige. Åh, 5 sekunder. Hvor er det henne? Der var to. Jeg valgte den forkerte. Hvordan vidste folk, at det var den? No. Den... Jamen, da jeg lige går og kigger her, så vil jeg bare lige sige, den eneste grund til, at jeg har donationer på min streams nu, det er fordi, lad os sige, at Prodigy rammer min stream på et tidspunkt, eller Mr. Beast eller et eller andet, så skal jeg ikke være den der i videoen, hvor det er sådan, nå, han har ikke donationer på, så han får ikke 10.000 kroner. Sådan, det gider jeg ikke. Så jeg har donationer på. Jeg tager ikke nogen chancer. Jeg skal have mine $10,000. Det er overhovedet ikke et krav, at nogen donerer, vil jeg sige, på nogen måde. Der er reklamer på streamen, så... Det sker aldrig, trust me. Du skulle bare vide. En eller anden dag, så prove it wrong. Nå, hvor kan det være? Advokatfirma. Down, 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 down. Bro, er der nogen, der har nogen idé? Så skal du tale engelsk, når Mr. Beast kommer. Ja, yo guys, this English stream. We love Mr. Beast. Altså, jeg har ikke nogen idé på det nuværende tidspunkt. Jeg er tom for ord. Jeg gætter simpelthen ud i vandet. Jeg vælger at gætte ud i vandet. Never let them know your next move. Har vi nu? Har vi? Der er, jeg kan ikke være den eneste. Ja, jeg er helt væk. Og hvis der er 27 med i spillet, hvorfor er det så kun 7, der har gættet? Jeg er på 15. plads. Tak for sub. Der kom ikke engang nogen, der lød op eller noget. Det var bare en lyd. Til hvem end der subbede, tusind tak. Det her ligner virkelig meget en McDonald's, som jeg kender. Holy shit. Er vi enige, Mathias? Det er Odense. Det er Odense, gutter. Fordi jeg har været... Jeg tror, jeg har været i Stubbekøbing før. Yes, det er Odense. Stubbekøbing er på Lolland. Hvad? Jeg har ikke været på Lolland før. No way. Hold up. Ej, vent. Må man bruge Google Maps? Nej. Det er ikke Odense, nå. Okay, rip. Jeg gider ikke være den eneste igen, der gælder helt forkert. Der var en, der havde den. Det var sikkert ham der. Det er ikke Odense, nå. Okay. Der var en, der skrev... Fik du inspiration fra Ryan Strahan på den nyeste video? Og det var der også en del, der kommenterede på videoen. Og selvfølgelig gjorde jeg det. Jeg fik også meget hate for at sige, at Ryan Strahan var cringe. Det var lidt nederen. Fordi det var sådan lidt sarkastisk. Men... Pro drone.
nogen, der kan lukke det her CVR-nummer op og finde ud af, hvor de bor henne, så kan man lige, you know. Jeg tror, ny strategi, jeg går lidt væk. Hvor ligger Haverslev? Easy er her konstant. Hvor ligger Haverslev, bro? Jeg tænkte også Haderslev. Men der stod Haverslev. Hvad kan jeg sige? Ja, Haverslev. Hvor ligger det henne? Det, nu er det jo bare game of luck, fordi hvordan skulle jeg vide, hvor det lå henne? Haderslev. Hej Morten. No way. Det er ikke Haderslev, vi snakker om. Det er Haverslev. Som åbenbart ligger i Jylland tæt på Aalborg. Jeg har 7 sekunder. Hvor ligger Aalborg? Der. Yes. Bum. Intet hjælp endnu en gang. Okay, jeg var ret langt væk fra. Der var en, der fik den. Nej, der var 4. What the fuck? Jeg har aldrig været tæt på det her sted i hele mit liv. Jeg har aldrig nogensinde været i Aalborg, tror jeg. Ui. Det ligger nok sådan Vestfyn, føler jeg, her et sted. Haverslev er lige med Haderslev. Seriøst. Er det sådan en intern joke, de har i Haderslev? Eller hvad misser jeg? Lad mig prøve 5, så jeg kan finde noget. Det må være ved den her motorvej, eller sådan noget. Right? Sådan noget her. Nørre Åby. Det er lige ved Lillebæltsbroen. Godt, jeg ved, hvor Lillebæltsbroen er. Der, ikke? Det må være sådan noget her omkring. McDonald's, please. Jeg har den endelig. Kom nu. Kom nu. Nej, hvad? Hvad? Nå, nederen. Så tager vi danske stadion. Lad os lige se, hvad der er. Okay, Søren svarer vandt. Tillykke. Og så kom Benji Energy, og så Victor igen. Stort tillykke. Forresten, mit skin, det er, hvis I kunne se det, det er Mr. Green. Jeg spiller jo meget Mr. Green, så... Ej, det gør jeg ikke. Nå. Hvad er der ellers? Skal det være danske stadion? Hvis I godt vil have danske stadion, så skriv et i chatten. Problemet er, at jeg ved intet personligt om stadioner. Vil også opfordre til at gamble. Altså, jeg har jo en hel video liggende inde på min kanal, hvor jeg egentlig bare opfordrer folk til at gamble. Så det er ikke noget nyt. Forbrugerombudsmanden er på vej. Ja. Yeah. Forhåbentlig ikke. 1, 2. Okay, der er ikke nogen, der gider det. Desværre. Vi prøver. Vi, ikke danske stadion. Jeg gider ikke. Og chatten gider det heller ikke, okay? Jeg er ikke den eneste. Okay. Hvad har vi ellers? Popular Maps, ikke? Noget andet end stadions. Jeg føler heller ikke, stadions er så spændende. Fordi hvor, der er ikke nogen, der ved, hvor stadioner ligger. Det er der nok. Det er der nok. Lad os tage Danmark. Okay, lad os prøve Danmark. Jeg føler, Danmark, det er sådan den sværeste. Det er nok den sværeste game mode, der er. Fordi du har jo ingen idé.
Bro, Oscar med de 5 kroner. Og der kommer ikke engang nogen alert op. Oh my god. Kan vi lige få 5 minutter stilhed til Oscars 5 kroner? Det var de 5 minutter. Altså, det tusind tak. Det, jeg ved ikke, hvorfor der ikke kommer nogen alert op. Jeg har faktisk brugt tid på at lave en alert. Nu liker jeg. Jeg har lige liket din donation. Tak. Det er fandme lækkert. Hvad er det på skærmen, der fylder? What? Ej, jeg blev skammet for mine 5 kroner. Det gjorde du lidt. Nå, det er fordi, jeg har sat sådan en fjollet ting ind. Din black bars. Det er min skærm, der står i vejen. Det er sådan et overlay. Hvad så? Så kommer den. No way. Oscar med de 5 kroner. Lad mig lige fikse det. Okay, for nu af virker det. Kan huske, at Lucas Offersen havde en sang, da jeg donerede. Det kan jeg også godt huske. Det var gode tider. Nå. Anyway. Lad os komme i gang. Tak for de 5 kroner. Hvad har folk skrevet? Du blev med at skrive, Noah og Vildnes er fremtiden. Please ring eller lav en video til YouTube. Ja, det... Måske en dag. Har du linket til GeoGuessr? Yes. Okay, nu har I mulighed for at komme med i spillet igen. Jeg sender lige nogle links her. Jeg er den eneste, der må spamme. Tjener du godt på YouTube? YouTube scammer mig. Det var helt ærligt. Må jeg også spamme? Mods må spamme. Jeg må spamme. Det eneste, der ikke må spamme, det er de normale peasants i chatten, som ikke har mod. Som ikke er seje. Bruh, fuck, der er mange der med. Burde jeg bare kick alle dem, som er sort-hvid? RPM på nyeste video. Den lå faktisk ret højt, den lå på 34 kroner. Jeg ved faktisk ikke, om jeg må sige det. Men jeg er edgy. Så jeg gør det alligevel. Hvor meget beholder du selv af de 5 kroner? Formentlig 70%? Eller sådan noget. Enten 50% eller 70%. I don't know. Næsten intet. Jeg fik faktisk, da du donerede mig 5 kroner, så fik jeg måske sådan 3 kroner. Så. Nå, anyway, det handler ikke om penge, det handler om spillet. Jeg er folk med nu. Jeg kigger alle dem, der er sort-hvide forresten, fordi ellers skal man sidde og vente på folk, der ikke gætter. Så. Kik. Jeg må bare join igen, hvis I ikke vil kikkes. YouTube tager 45%. Gør de det? Shit, man. Jeg troede kun, de tog 30 af donationer. Jeg ved, de tager 45% af reklamerne. Kan man ikke donere 5.000? Det kan man da også godt. Crazy, at jeg får en reklame, når jeg er top donator of the year. Er det faktisk scam? Du burde ikke få reklamer. Tryk på remove all inactive players. Hvor sidder du den? Ikke, hvor man gør. Nå, der. Skide godt. Pisse smart. Yes. Okay, er vi klar? Start, skriver folk. Lad os starte. Det er Danmark, vi spiller nu. Nu er det hele Danmark. Hele Danmark. Oh my god, 50 viewers. Okay, hvor er vi henne? Vi er på en parkeringsplads. Formentlig i Jylland. Se det, jeg siger. Man
jeg har jo ingen idé om, hvor det ligger. Hvordan skulle jeg overhovedet vide det? Hver gang jeg ikke ved, hvor et sted er, så tænker jeg bare Jylland, fordi jeg bor ikke i Jylland. Så sådan. Det der, ja. Altså, hvad fanden? Er der nogen, der har nogen idé? Nu ved jeg det. Det er der, hvor Spættestien ligger. Nu kan jeg huske det. Viborg. Altså, hvis man ved, hvor det her det ligger henne, så enten så er man meget kulturel, eller så spiller man bare lidt for meget geogæsser. Er så lost. Du er ikke den eneste. Det er op ad bakke, det her. Ah, hende kender jeg sgu da. Det er Birgitte. Jamen, så er det jo helt råd. Simulere den. Birgitte fra bloggen. Præcis. Det er Olga for nummer 59. Bro, jeg er ikke klar. Vi bor. Damn, jeg var den, der var længst væk. Men jeg fandt også først ud af, at det var Viborg helt til sidst. GG. Nu har vi lidt mere arbejde med. Nu har vi lidt mere... Beton og byggemark. Hvis bare nogen havde sagt det. Jeg er nødt til at tage udgangspunkt i min egen kilder. Jeg kan ikke stole på dig, Starby. Ej, det kan jeg faktisk godt. Jo. Vi ved, det ligger 45 km væk fra Herning. Okay. Det var en start. Sådan billerne eller sådan noget. Hvis det er Vestjylland, og det er nede, så må det være her omkring. Ringkøbing. Wow. I forhold til skole, hvad laver du så? Jeg går på en uddannelse, der hedder mediegrafiker. Og laver grafisk design. Kan vi ikke se Johnny Gades video? Ikke lige nu. Men du... Ja, det ved jeg. Jeg ved ikke heller ikke, hvor spændende det er lige at sidde og reagere på en halv times video. Og Johnny Gade, der reagerer på min video. Men nu ved jeg, hvor vi er. Ja, præcis. Det er jo ikke sådan, fordi jeg har den fjerneste idé. Jylland. Hvis man spotter en traktor, så er det Jylland. Er det et skilt, jeg ser? Blokgårdsvej. Jylland confirmed. Jyllands største by. Er det Aarhus? Hundepension. Ja. Indtil videre så Jylland. Lemvig. Men hvad var det, jeg ikke så? Stod der Lemvig? Det gjorde der jo nok. Men hvor ligger jeg? Jeg troede han hed Lemvig! Bruh. Shit.
Der står Lemvi. Der stod Lemvi hundepension. Ja. Det kunne være, han hed Lemvi. Normalt navn. Holy shit, snyder folk. Jamen, kan man snyde? Det er det, jeg ikke forstår. Hvordan skulle man snyde? Fuck politi. Kill them, man. What the fuck? Jeg er stadigvæk chok. Okay, join lige Kyogesser. Er lort. Det er også. Som man kan se her. Det, der ligger en lille, der ligger en Netto. Hold da, kald mig cringe igen. Det kan jeg sgu ikke løbe. Nå, der, det er jo healthy choice. Der er no way. Der er no way healthy choice her. Det kunne dog godt være Brøndby, føler jeg. Det kunne man godt have ret i. Det ligner sådan området. Jeg har jo kun været i Brøndby en gang. Men da jeg var der, så lignede det. Jeg gætter Brøndby. Yes! Ej! Jeg tror bare, folk har spillet det for meget. Mig inklusiv. Hvor er mit moderator? Jeg kan lige give dig mod efter streamen. Okay. Bros første indtryk af Brøndby. Jeg har aldrig været i Brøndby før, men det sned rigtig meget, tror jeg. Det sned virkelig meget, der jeg ville optage i Brøndby. Det var færdigt. Jeg var nødt til... Igen! Hvor skulle det her ligge henne? W sne. Hvem callede Brøndby? Var det dig? Oh shit, det gjorde du faktisk. Damn. Det er sådan noget information, du skal gemme til dig selv. Så du kan vinde. Nå, det var Jylland. Men da jeg var ude og filme i Brøndby, ikke? Det var sygt koldt. Så jeg var faktisk nødt til at gå ind på, i kiosken. I sådan 5 minutter varme mine fingre op. Skyndte jeg mig ud igen. Tog mig sådan 2 minutter at filme et segment, hvor jeg stod og snakkede. Så gik jeg ind i kiosken igen for at varme op igen, fordi det var frysende koldt, og jeg havde ikke nogen vand eller noget. Min drønrytme er blevet ødelagt igen. Det er også ferie. Det skal man have lov til. Jeg spiller ikke med. Nå, okay, fair nok. Gik i seng klokken 5. Det værste er, hvis man går i seng sent nok til, at man kan høre fuglen synge. Så ved man, at den er slem. Okay, jeg var ikke helt langt fra. Lad os prøve Famous Places igen, for det her, det var forfærdeligt. Jeg kunne selv seriøst på ingen måde gætte det. Pålægger sig til at sove, mens fuglene synger. Har I ikke prøvet det? Jeg ved godt, nogle af jer er nok lidt meget unge, men sådan. Der er ikke noget værre, end at man prøver at falde i søvn. Men tanken om, at lige om lidt så bliver det lyst, så kan du absolut ikke sove. Det er forfærdeligt. Nu fik jeg ikke vist, hvem der vandt. Nå, sorry. Jeg rage-quittede. Lad os prøve Famous Places den her gang. Fordi at... Ellers så kan jeg ikke følge med. Har du hørt om Gardener? Ret genialt. Hvad fanden er det? Kan ikke sove, når det er lyst. Oh, gardiner. Jeg troede, du mente sådan et spil eller sådan noget.
Fuck. Gardiner. Fuck. Ja, yeah. Men problemet er... Okay, fair nok. Fair point. Ja, okay, det var ikke lige mit closest moment. Jeg remover folk nu. Så I kan join igen, hvis I vil. Nej, Søren. Søren! Der kommer nok en alert op nu, så... Må jeg for mod please, jeg sendte mit fødselsdagspenge. Ja, jeg ville faktisk have gjort det mod, Søren, men problemet var, at jeg søgte... Jeg var inde under det der mod noget inde på YouTube. Og så søgte jeg på, så søgte jeg på dit YouTube-handle, Søren Svare, eller hvad det end er. Søren Svare, og så kom du bare ikke op. Og jeg prøvede i sådan 2 minutter. Og så rage-quittede jeg, men vi kan lige skrive sammen efter, så kan du lige give mig dit handle, eller hvad, så kan det være, det virker bedre. Tusind tak for de 20 kroner, yes. Kommer der nogensinde en alert? Altså, jeg ved det ikke, der er lidt delay på, tror jeg. Du har ikke engang fødselsdagen. Du har ikke klippet det. Du har simpelthen ikke klippet mig, der ikke kan udtale gardiner. Fuck, mand. Er folk joinet? Bro, klippede det. Nej. Jeg klikker ikke på det link. Det gør jeg ikke. Damn. Jeg lover at bruge de 20 kroner fornuftigt. Det... Der var den! Yes. Hej, vi chatten for Søren. Vi lader os bruge alle sine penge på chokoladeboller. Det er Arke, der gør det. Jeg har nogle gange mødt ham, hvor han sådan gik rundt med sådan en hel pose med sådan 10 fucking chokoladeboller. Nå, lad os komme i gang. Famous places. Det er ikke famous nok til, jeg kender det. Men... Ellers kan, når man sådan går ned af Street View, og så pludselig så ændrer alting sig. Sådan... Farverne, kvaliteten, det hele. Husker du, at der var første lounge-spotter på tilbud? Jeg nåede aldrig at få dem. Det var... Jeg er meget misundelig. Er det... Du fik en af mig. Ja. Det er faktisk true. Det er true. Saudi-Arabien. Det kunne godt være Saudi-Arabien. I don't know, man. Jeg går med Victor's bud. Bruh. Okay, jeg var ikke den eneste. Der er ikke gættet på Senegal. Bruh. Jeg vil bare lige sende lidt mere end Søren. Så sender du på 20 kroner og en øre. Yes, tusind tak. Tusind tak, Mathias. Jeg skylder en, både Søren og Mathias, jeg skylder en jumbosnegl på stationen en dag. Jeg glemmer det ikke. Jeg hader dig. Tag beef. Jeg synes faktisk, vi skal have en donation wall lige nu. Kan I huske de der videoer tilbage fra 2017, eller hvad det var? Med Marcus HD, eller hvem det var. Hvor de fik sådan donations til højre og til venstre. Og 500 kroner, 1000 kroner. Nej, guys, stop. Stop ved at sende mig penge, guys. Stop. Og de blev bare beskudt ned med fucking manesas. Altså, man kan jo ikke klage over gratis penge.
At spørge om en donation war, crazy. Ej, det er for sjovt, det er for sjovt. Men det kunne være fedt nok. Tak for de 45 kroner samlet set. Very nice. Næste runde. Okay, let's go. 62% af mine Google AdSense score til kebab. Sikkert. De der 30 kroner der, det bygger sig lige pludselig op, hvis man køber det hver dag. 45 kroner og 1 øre. Ja. Hvor er det her? Igen. Jeg føler godt, det kunne være sådan en Tyrkiet. Snyder ikke. Kender en, der har været i Senegal. Bro, kender ikke en, der har været i Senegal. Den er altså om at kigge på menneskerne, ikke? Det er åben brå. Det er hele rød. Nede på torvet. Den her titel er så skam. Famous places. Den er sikkert famous, den her, hvis man rent faktisk bor i det her område. Som I ikke kan se, fordi der er en chat i vejen, men ja. Tyrkiet. Istanbul. Bruh. Indien. Man skal aldrig sove på Indien. Selvfølgelig. Canada. Winnipeg speedrun. Er I klar? Hvor ligger den? Der. Hvor er det så henne? Der ligger en skaterpark. Eller en fremtidig pool. Har opgraderet mit kebabniveau til 40 kroner. Så det er jo klart, at du bruger 60% af dit AdSense på kebab. Tyrkisk brød går ind til shit, man. Men hvor i Winnipeg er det her? Altså 100% Canada, men hvor præcis? Og køber en 5 gange om det. Det lyder dyrt. Tyskland. Det er ikke Tyskland. Jeg tror muligvis lige min mor, hun er kommet hjem. Ja, prøv at se, der er vi en der Canadas flag. Det ligger i udkanten af en stor by. Det må være et andet sted her omkring. Right. 800 kroner på kebab om måned. Shit. Bro, det var helt i centrum. Damn. Nå, så sig, jeg skal lige... Og back, absolutely. Okay, det var yes. Første runde, 8-4.
Det er, jeg troede lige, det var La Sagrada Familia. Det er det eneste sted, jeg lige har været. La Sagrada Familia. Noah Rath sidder i chatten, tror jeg. Hvordan ved du det? Hej Noah. Der er en, der blev ved med at skrive, at jeg skal ringe til dig, så nu er det det. Ah, hej, hej, her har jeg været før. Altså ikke i virkeligheden vel, men jeg har været her i spillet før. Det kunne godt være sådan Italien. For real. Jeg var her for 2 dage siden. Frankrig, okay, ja, Frankrig. Valet. Det er ikke Frankrig. Jamen, hvor er det så? Altså, det ser fransk ud. 15 sekunder. Stress. Læs butiksskiltene. Hmm. 100 p. det er Frankrig, altså. Roller den grønne. Altså, ikke kom her og fortæl mig, det ikke er Frankrig, når det tydeligvis er Frankrig. Jeg var vitterligt næsten den, der var tættest på. Udover lige en eller anden NPC her. Kasper, altså Kasper Madsen. Hvem er du? Så vi sidder og diskuterer, jeg kommer til at blive der. Egypten! Nu. Bro har bygget et bjerg ud af Minecraft blocks. Bro har grindet sandstone. Der er lava her. Det er 100% sådan et eller andet sted i Afrika. Jeg gætter på Libya, fordi jeg føler ikke det er Australien. Jeg føler ikke det er Egypten. Hvis det var Egypten, så havde der været flere pyramider. Det er 100% heroppe. Jeg tror, det er Luxor, Egypten. Kan godt være. Jeg ved ikke lige, hvor Luxor ligger. Men Lima i Peru. Nordkorea. Spørgsmålet er, om de faktisk inkluderer Nordkorea i den her, i det her spil her. Fordi jeg ved, der er Street View fra Nordkorea. Det er bare meget begrænset. Det var faktisk Peru. Bro. Damn. Det var faktisk Peru. Vildest, du får crazy adsense for de 6 reklamer, jeg har fået indtil videre. Kan jeg egentlig se, hvor meget jeg... Okay, det gør jeg ikke nu. Men det er faktisk spændende sådan noget. Hey! Tillykke, Kasper. Kan du... Er du i chatten lige nu, Kasper? Kan vi få noget credit til GeoGuessr og kongen? Lowkey tal i Roskilde. Jeg tror ikke, der er så mange, der lige kender Roskilde. Jeg runner et script, der kigger, om nogen cheater. Ved du hvad, jeg tror, Victor? Jeg tror, du runner et script, der gør, at du cheater. Men nej, du kan ikke se real-time earnings. Jo. Det føler også vil være lidt urealistisk. Især fordi earnings inde på normale YouTube-videoer, ikke? Det kommer jo først efter sådan 2 dage. Så. Det giver god mening. Nå. Hvad skal jeg spille? Nu har jeg nogle forslag. Jeg går bare ind på popular. Flags of the World. Flags of the World er faktisk meget sjov. Dumb Test. Dumb Test er basically famous places.
2.0. Men skriv lige, hvis der er en af dem her, der så spændende noget, så bare lige, du ved, skriv. Hvis der er nogen af dem, der er gode. Og Abandoned Places lyder sygt. Flags of the World, Flags of... Okay, jeg prøver Flags, fordi der er nogle, det er der nogle stykker, der skriver. Og så remover jeg lige folk, sådan der. Fuck, det var mange. Hvis I vil... Hold op, shit. Flags lyder sprødt. Yes. Så hvis vi join, så klik her. Klik here. Tag et andet mode. Ja. Yeah. Altså et andet end flex, eller hvad? Flex er sgu da meget sjovt. Nå, jeg forstår nu. Ja, jeg forstår. Jeg er bare helt væk. Okay. Hvad gør Team Duels? Forklar lige Team Duels, der er vi. What the fuck? Det her skal vi prøve, guys. Hvis I ikke kan se det fra mit cam, så... Sådan her. Det er jo faktisk sindssygt, det der. Er du min far? Ja, det er. Okay, der prøver vi. Jeg ved faktisk ikke, hvad det er, men... hvorfor er det sådan så unfair hold? Kan man switch teams, eller hvad? Jeg prøver lige at shuffle. Okay, det var bedre. Lad os prøve. Så det er flags, det her. Vi skal finde nogle flag, og så skal vi identificere, hvad nogle flag der er, så skal vi finde stedet. Plus der er teams. Ah. Nej, helt seriøst. Hvad er det her? Ja, himlen eller hvad? Ja, du ved, har jeg ramt? Er jeg død? Kontrol R. Ah, det var bedre. Bro. Jeg røg ud, da du shufflede. Fuck, sorry. Nogen hjælper! Jeg er hjælpeløs. Ukraine, ja. Okay, du gætter bare. Hvor meget tid har jeg? What the fuck? Okay, altså Afrika, I guess. Er det sådan noget dramatisk? Det var Brasilien. Det var Holland. Har vi lige tabt, eller hvad? Har vi lige tabt på grund af mig? Fuck, man. Jeg fattede intet af det der. Hvad med quiz? Nej, ikke det der, nej. Ikke quiz, man. Nej. Hvorfor kan jeg ikke spille det? Jeg kan ikke engang spille det der Team Duels ringer. Nå, tak dem. Den for holdet, der er tættest på, tæller for hele holdet. Okay. Men nu tror jeg, vi får mange til at spille det. Jeg tror, vi er over 20. Ja. Skal jeg kigge for? Jeg kigger bare for det. Easy. Lad os lige prøve en gang til. Yes. Jeg er rød team nu. Let's go. Jeg følger med et gameshow lige nu. De der sound effects der.
Oh my lord. Hvor er det henne? Det lå bare ud. Okay, så vi... Fordi der var en, der var blå, der var tættere på nu. Så mistede vores team point. Ikke gæt samme sted, så har vi større chancer. Okay. Guys, rød team, spred jer ud. Som Victor siger. Jeg deler strategien. Bruh! Kina, Kina! Guys, gæt Kina, men ikke alle sammen samme sted. Vi kan da bare tjekke. Det er muligvis Kina der. Det var ikke... Det var absolut ikke Kina. Det er derfor, man ikke skal gøre samme sted. Emil, join lige nu, gæsser. Næste runde. Det var i Zimbabwe. Goddag, strussen.dk. Velkommen til. Ja. Det går lidt for hurtigt til min smag. Same. Altså, jeg ved ikke, hvor det her er. Okay, Afrika? Yes, okay, efter det her, så spiller vi ikke det her duel. Jeg fatter ikke. Det var Afrika, men i den blå side. Jeg er forfærdelig. Double damage. Oh shit, guys. Gør ikke umage. Det er så mystisk, det her. Det er simpelthen så mystisk. Så kommer postbudet lige forbi. Som åbenbart to mennesker. Ja, hell no. Lad os prøve normalt. Lad os prøve normalt med flex. Så Emil og jeg andre, Joanna bare med den her kode her, som jeg laver nu. Jeg er den eneste, der ikke synes om det der game mode. Er tidslinjen inde lige nu? Jeg ved ikke, hvorfor han skulle være, men der er spekulationer. Hej, ja, hej tidslinjen. Oh my god. Du kan også godt være med, hvis du har lyst. Der er et link. Så skal vi bare lige finde ud af, hvor de her flag de har inde. Jeg er med. Nå, hvad? Nå, det er derfor. Sindssygt. Hygger vi i dag? Vi hygger så meget. Stille og rolig onsdag. Påskeferie. Eller... Påskeferie for nogen. Nå. Emil. Okay, du er en. Super. Lad os komme i gang. Fertex. Jeg troede lige, det var Fertex logo. Er det der... Det er ikke Polen, er det? Er det Marokko? What the hell? Singapore? Jeg elsker Oscar, han bare er min støttepædagog, skulle jeg sige. Han er bare min supporter. Det ligner sådan noget. Er det Singapore? Hvor ligger Singapore henne? Jeg skal bruge mere hjælp. Indonesien.
Ah, jeg tænker på det her noget. Et eller andet fucking sted. Nede i bunden af Asien. Ah, der. Selvfølgelig. I don't know, jeg stoler meget, meget... Lidt for meget på dig også, Carlino, føler jeg. Føtex i Skive. Føtex i Roskilde. Wow. Det var faktisk ikke Singapore, men det var meget tæt på. Hvem gættede ud i vandet? Hvad? Jeg troede lige, det var det samme sted igen. Hvor er flad henne? Ah. Hvorfor er der en fugl? Og hvorfor er lige det der USA's flag, men sådan et remix af USA's flag? Og jeg kan ikke bevæge mig. Det er remixet. Malaysia. Hvad får folk til at skrive Malaysia? I don't know, jeg stoler bare blind på jer så. Kuala Lumpur i Malaysia. Der har jeg ikke været før, vil jeg sige. Altid været hovedstaden eller andet. Godt tip. Sindssygt. Vi har Niels på første plads. Morten Ridskov. Tapir 6. Jakob Jernstang. Tidslinjen på 6. plads. Come on. Det er ikke så meget der. Nogen finder hendes forældre. Det kan være, at hendes forældre er kameramanden. Alright, jeg har ingen idé. Noget i Afrika i hvert fald. Det ligner Grønland. Nordpolen. Det værste, jeg kan ikke bevæge mig. Det tærer mig virkelig. Ja, Kenya kunne godt være. Det ligner... nogle af farverne ligner lidt farverne for det sydafrikanske flag, føler jeg. For det ved jeg kun fordi... Det er Libyen. Hej Dagmar. Jeg tror, det er et lille Skive. Det kunne godt være Libya. Jeg skulle lige tage Oscar. Det var faktisk Malawi. Det var faktisk cheat, at Oscar bare sidder i chatten og giver alle svaren. Jeg bruger dem ikke engang. Flag? Hvilket flag? Du kan ikke fortælle mig der, det er flaget, de vil have, jeg finder.
jeg beskrev legit landets form. Du havde ret. Nu kan jeg godt bevæge mig. What the fuck? Det ene, det er i hvert fald EU-logoet, ja. Men det er sikkert sådan noget Sydamerika et eller andet sted. Portugal. Noget spansk talende. Fald til Portugal. Mexico. Se vejskiltene. Nykøbing fast. Bør. Det var Lisbon. Vi har igen tapir på første plads her. Damn, Niels er droppet ned på femte. Tidslinjen ned fra 8. Jeg ser ikke dig nogen steder, Emil. Damn, jeg er også selv på 14. plads, mand. Tidslinjen fik højst i den her runde, dog. Damn. Kom man flere point, hvis man svarer hurtigere? Nej, det troede jeg også. Eller det var jeg også lidt tvivl om. Det gør man ikke. Det handler vist bare om præcision. Husk at se på nummerpladerne, hvis det er fra Europa. Det er jo noget tryhard shit, det her. Det er jo ikke sådan noget, man tænker over. Er det her flaget? Det hedder Lissabon. Nå, sorry. Vatikanstaten. Bruh. Hvor er Vatikanstaten? I Italien. Damn. Rom. Hvor i Italien? Jeg ved godt, jeg er i Italien, men der er nogen, der skriver Vatikanstaten. Hvorfor klikker det? Altså, jeg elsker, hvordan vi alle sammen researcher fælles i chatten, hvor det sted er henne, så vi alle sammen får samme svar. Det er svært. Det vidste jeg faktisk ikke var en ting. Det er åbenbart en by inde i en by, bro. Fuck, jeg føler mig amerikansk. Jeg føler mig virkelig USA. Tapir 6 vandt. Så tillykke. Klap til ved chatten. Det er verdens mindste land. Damn. Det vidste jeg faktisk ikke. Klap. Nå, jeg skal spille. Er der andre gode maps? Starter vi lige på at vide det. Kan du ikke flagene i Europa? Du ved ikke, hvor jeg finder henne. Skal vi spille European Flags? Sjovt at spille sin egen by, though, men altså. Det er jo ikke sjovt for andre, hvis jeg spiller min by. Okay, jeg skal prøve European Flags. Nice. Bro, ikke ducks. Jeg sender lige link igen, hvis
folk ikke kan komme ind. Spiller, snakkede du ikke engang med Kisuan på live? Jeg mødte engang Kisuan på Omi TV, mens han var live her. Det ligger inde på min YouTube-kanal, hvis man vil se det. Jeg tror, det virker nu. Skriv lige, hvis det virker. Serbien. Serbien. Går så ud fra det i Europa, ikke? Der. Stop med at give sig det svarene. Altså, jeg kan meget godt lide, at folk skriver svarene. Fordi at jeg er ikke styr på Serbiens flag. Og for at være helt ærlig, guys, så synes jeg heller ikke, det er fair, at I alle sammen sidder og tryharder GeoGuessr. Så hver eneste dag, når jeg kommer hjem fra skole, i skoletiden, sidder sikkert bare og tryharder det her spil. Og så ligner jeg bare en, der overhovedet ikke har styr på geografi, fordi jeg ikke ved, hvor Serbien ligger, eller hvor vertikalstaten ligger. Okay, vertikalstaten var måske lidt dumt. Men altså... altid tage hovedstaden. Gør jeg ikke også det? Det er skønt. Hej Silas og Christian og Tobias. Little manden på første plads. Jeg er på 11. plads. Shit. Grækenland, right? Fuck, der var en duer. Det var helt vildt. Jeg skal gå nu, ikke mere profhjælp. Nå, jamen tak for hjælpen til videre. Det var meget hjælpsomt. Grønland. Det er sikkert Athens i Grækenland. Eller Athens, hvad fanden det hedder. Hvad laver du? Jamen lige nu så sidder vi og streamer GeoGuessr, fordi det er sådan, at jeg sidder og spiller med chatten derude. Så hvis du har lyst til at være med til at spille det her, så kan du også join næste runde. Og så sidder vi egentlig bare og gætter, hvilke lande. Ja, det er. Så man ser, ikke? Fedt, har prøvet det. Nice. Nice, nice, nice. Jeg har super described, siden du var med i den der Minecraft-video med Morten. Ej, hvor lækkert. Lækkert. Jeg tror også, den har lidt for mange visninger nu. Jeg tror, den har en 500.000 visninger eller sådan noget shit. Så jeg tror, mange subs kommer fra den. I naturteknik. Du har simpelthen spillet i naturteknik. Okay, jeg var faktisk relativt tæt på. Schweiz. Det er ikke Schweiz flag. Can we agree right now? Østrig.
Jeg har været i Østrig engang. Jeg burde faktisk vide det. Så må det være... Vienna. Wien. Schweiz, det har et kors, der ligner Danmark. Ah. Min drøm er faktisk at flytte til Schweiz og bo i en lille hytte. Være selvforsynende med en lille farm og en kat måske. Det er ikke engang en joke. Tak for svar. Skattesvindel. Altså svarene er sådan rimelig åbne i chatten, så hvis man er klog, så lytter man til, hvad folk siger. Det som egentlig er konkurrencen i det her spil, det er at komme tæt på, fordi byerne er ret obvious, hvis man kigger over i chatten. Men... Eller landene er ret obvious. Det er da bare om at ramme rigtigt, ikke? Ja, præcis. Jeg kan for eksempel ikke finde noget at ramme. Det var åbenbart i... Schladming! Schladming. Er man klog i chatten, hvis man skriver det forkerte svar? Ja. Kan du begå skattesvindel i dit næste video? Jamen, det gør jeg jo allerede, så... Det er jo en ret nem video at lave. Jeg kan bare samle kameraet op, og så bare begynde at vlogge, så... Så er det skattesvindel. Hvad er det her for land? Live confession. Jeg begår ikke skattesvindel, altså. Danmark 100p. Serbien. Det er sgu ikke Serbien. Litauen. Guys, jeg har en idé. Lad os indføre en ny regel. Man må gerne skrive det forkerte svar i chatten af strategiske årsager. Sådan så andre folk kommer til at gætte det forkerte. Det synes jeg. Bare skrive mig, det fucked up. Letland. Horsens. Det er Danmark. Se, det gør også, det spicer spillet lidt op, ikke? Jeg tror, det er... Det må være... Legoland, jeg ved nu, jeg tror, det er på en Bornholm. Hvordan joiner jeg næste game? Det skal jeg fortælle dig lige om lidt. Det er sikkert Litauen. Nordkorea. Hvad skal der egentlig for, at vi ikke har ramt Danmark endnu? Det er faktisk kun Litauen. Litauen. Damn. Jakob Jernstein på første plads. GG. Det er finalen, det er det nemlig. Rumænien. Kunne godt være Irland. Jeg joker, by the way. Ah, jeg ved det. No. Hvordan joinede jeg? Efter den her runde, så kan jeg lige fortælle dig, hvordan du joiner. Der er en runde tilbage. Slovakiet. Som om det er obvious, eller altså... What the fuck? Det er jo ikke ligefrem åbenlyst, at det her det er Slovakiet. Moldova. Yes, det er Moldova.
der var jo ikke nogen, der fik den der. Hvor det var der? Det var der faktisk. Okay. Guys, lad os tage sidste runde her. Og så hopper jeg af. Så nu, nu remover jeg bare lige alle, faktisk. Der er rigtig mange af jer, der nok bliver kigget nu, fordi at jeg removede jer, inden jeg overhovedet kunne nå at komme tilbage. Men jeg sender lige et nyt link. Så sidste runde. Sidste runde. Fedt skin, Søren, faktisk. Det må sige. Det må sige. Har vi Rainbow med i spillet? Fuck, man. Og hvad skal det sidste map være? Nogle gode maps? Villas stream WRN%. Nå, længste Villas stream. Ja. Danmark. Skal vi virkelig prøve Danmark igen? Hvad med Famous Places Danmark? Det har jeg endda søgt på før. Så jeg prøver den, fordi jeg føler, at Danmark normalt, det er sådan lidt. Jeg ved bare ikke, hvor nogen af stederne er. Det går vel bare mig. Skoler. Sindssygt. Skoler. Jeg skal lige hurtigt huske at gøre folk til mod efter det her. Jeg skal huske at gøre Arke til mod, og jeg skal gøre Søren til mod. Jeg skriver det ned. Det er sådan, man husker ting, guys. Det er, jeg skriver det ned. Plus mig. Horsens, please, jeg er desperat. Det går ikke helt, tror jeg. Man kan så bare se, hvem der har vundet. Fuck, der er mange forskellige, der har vundet. Nå. Din nye video banger. Tusind tak, Jesper. Det sætter pris på. Det er så langt til at lave. Kan vi confirm, det er den rigtige tidslinje lige nu? Yep. I dag står jeg ude for en. Den er sgu nice. Jamen tak. Det er Johnny Gade, han reagerede på den jo. Nej, fake. Selvfølgelig. Jeg kan forestille mig, at der er mange fake tidslinjen accounts derude. Af mine ører. Undskyld, hvis tidslinjen han lige råbte jer ind i øret. Nå. Anyway. Ej, tidslinjen, jeg så dig i letbanen. I Odense. What the fuck. Okay. Jeg sender lige invite en gang til. Der er ikke nogen kode Dipsy Place. Det er bare et link, du skal trykke på. Og tro mig, det er ikke en virus. Jeg ved godt, jeg er typen, der godt kunne finde på at give min serie virus, men ikke i dag. Ja, det er sådan streamet i 2 timer, mand. Shit. Snart 10k subs. Ja, yeah. Skal vi lige tjekke her. Bro, jeg har fået 15 subs i løbet af den her stream. Inden april. Jeg tænker 10.000 subs inden juni. Det kunne være et kæmpe mål. Nå. Lad os prøve. Lad os starte. Inden sommeren. Præcis. Jeg er i himlen igen. Jeg har simpelthen fundet Gud. Jeg har fundet Jesus. Yes, okay. Det ved vi alle sammen, hvor jeg er. Det er ikke en hemmelighed. Har set din stream helt fra start. Sindssygt, Søren Christensen. Eller Christiansen. Appreciate it. Hvad var det? For at subscribe. Bro hedder sit telefonnummer. Bro hedder halvdelen af sit telefonnummer i sit navn. Vilas, du er så slag. Kom ikke ind.
var i partiet. What the fuck? Fuck mig nederen. Jeg ved ikke hvorfor. Kan du lige sige Slay Queen 24 timer stream på fredag. Ah, så tror jeg. Det tror jeg ikke. Så skal jeg i hvert fald sove halvvejs. Eller dig der laver 24 timer stream, starter vi. Jeg var i partiet, men kom ikke ind. What the fuck. Nå, det var Amalienborg. Nemt. Nemt. Jeg var dog i den forkerte ende. Hvem var det, der var så tæt på? Hvem var så tæt på? Kan jeg ikke identificere, hvem det her er? Altså, det er jo ikke engang lovligt, det der. Jeg ringer til politiet. Jeg var 50 meter fra, men alligevel er jeg på 12. plads. Du er lidt lav, altså. Lyden. Det ved jeg ikke. Det burde jeg ikke være. Jeg kan godt snakke lidt højere. Okay. Næste. Er det... Det er rent faktisk Roskilde Domkirke. Det er det sgu da. What the fuck? Og faktisk, fordi jeg vil godt vil have advantage lige nu, så viser jeg ikke, hvor det er henne, fordi jeg ved, der er mange, der ikke ved, hvor det her er henne. Men jeg ved det, så nu udnytter jeg det virkelig. Yes, bum bum. Så. Jeg kan ikke være med, men jeg er i partiet. Det forstår jeg ikke. Starvi, kan du ikke lige ramme 10k for Vilas? Har Starvi ikke 10.000 eller hvad? Jeg tror, Starvi ramte 10.000 så sidste år, mand. Han kører bare derudad. Kan vi lige snakke om... Når du har uploadet... Sidst jeg kiggede ind på din kanal, Starvi, så havde du ikke... Så havde du ikke uploadet i sådan 5 dage, så var sådan... What? What's going on? Men nej. Jeg ramte 15k i forgårs. Det er crazy shit. Yep. Ikke kom og fortæl mig, at I alle sammen ved, hvor Roskilde Domkirke ligger. Ui. Det var vildt. Man kan ikke engang bevæge sig her. Kunne det ikke være sjovt, hvis jeg bare sådan kiggede rundt her random, ikke også? Og så pludselig så jeg en, jeg kendte. What, det er mig? What? Hvor er det der henne? Nogen hens? Jeg tror, det ligger, du ved, nord for Billund. Jeg synes, jeg har været der. Altså, er der ikke lige nogen, der kan fortælle mig, hvordan jeg skipper de der første? Jeg tror, bitterligt alle har gættet nu. Men det er fordi, at, der er sådan en eller to, der er inaktive. Så hvis der bare er en, der ikke har gættet, fordi de sådan er inaktive, så skal man vente. Så skal vi alle sammen vente 30 sekunder. Hvem var din yndlings i Paradise? Jeg sagde ikke Paradise Hotel. Desværre. Okay. Folk havde den faktisk. Du synes sikkert, Rosa var en... Hvem er Rosa? What? Hvordan blev dit logo-design forresten fra i torsdags? Sygt, du kan huske det. Det har ikke ændret sig siden.
Det var det færdige logo. Tror jeg. Jeg tror ikke, jeg laver om på det. Vi skal lave videre på projektet efter ferien. Det er nok sådan, det bliver. Okay. Er det... Operan. Det undrer mig ikke, du ved sådan noget tidslinjen. At det her, det er operan. Sådan. Hvem ved sådan noget? Det er byen i Aarhus. Vent. Jeg havde lige glemt, at det her, det var... Jeg troede kun, det var i København. Er det der byen? Det er det, der var sygt meget i København. Det er flip. Det er hjertet af København. Det er næsten også kun København, indtil videre. Kontrol F, operan. Ej, fuck. Det kan man ikke. KBH. Jamen, jeg vil også sige, at det er rimelig meget København. Der var nogen, der skriver, at det er fucking i Aarhus. Det er jo forvirrende. What the fuck? Panik. 5 sekunder. Ja, det her. Shit. Ja, det er fint. Final round. Aller sidste runde for i dag. Det er jo på Skagen. Det er Lolland. Legoland i Dubai. Yes. Jeg har faktisk lige spillet det her map her. Jeg har været præcis samme sted, men jeg kan faktisk ikke huske, hvor det er. Jeg føler, det et eller andet sted herovre. Ja, Lego Shop, der. Easy. Bakken. Er det Tivoli? Var det ikke meningen, at vi skulle se din skærm? Var det ikke meningen, at vi ikke skulle se din skærm? Det tror jeg ikke. Jeg tror faktisk, jeg har ramt spørgsmålet. Hvad er det, der sker herovre? Er der en chat? Man kan chat. Shit. Jeg tror, at det er lige her. Meter fra. Fuck. Nå, hvem vandt? Det gjorde jeg. Christensen. Yes. Og på anden pladsen har vi simpelthen tidslinjen. Men hvorfor hedder du Victor Børn? Christensen. What the hell? Bro, jeg ved ikke engang, hvor Danmark ligger henne. Same for real. Det var min fars fejl. Ellers kan være, at du skriver for 2 forskellige accounts. Nå. Det har oprettet min Google-konto. Okay, du kan ikke rette det, eller hvad? What? Nå, men stort set lykke til jer tre. Kai K, Victor og tidslinjen. Det bliver... Det er fra GeoGuessr. Hvor lang tid har vi været i gang? I 2 timer? Shit, mand. Hvad siger vi? Jeg giver jo Gasser content. Jeg kan godt finde på at gøre det her en anden gang, faktisk. Jeg kan godt finde på at lave endnu en stream med Geo Gasser, fordi det er faktisk meget hyggeligt. Jo, det er ændret på Google, bare ikke på Geo Gasser. Ah.
Skulle vi ikke brainstorme videoidéer? Hvad har jeg skrevet ned? Ah, det er rigtigt. Så jeg havde faktisk en videoidé. Det er fordi Victor, han har set min Starvi har set min dagsorden. Og det er fordi jeg har skrevet ned. Jeg har en idé, jeg godt vil fortælle jer om. Jeg overvejede lidt at lave sådan en slags spin-off på min omdelte video, ikke også? Fordi jo, flere vits med ham der Lukas Offersen. Altså, en eller anden dag, så tager jeg til Jylland. Og så filmer vi et eller andet content. Det er i hvert fald en ret god idé. Det er en god idé. Men ellers, jeg har overlevet sådan en video med, hvad hedder det? I stedet for at lave en video med blive omdeler, ikke også? I ved. Den der video der, ikke også? Så lave et eller andet, der minder lidt om, hvor man laver sådan noget, hvor man, du ved, udforsker og sådan snakker om de forskellige jobmuligheder, der er for unge i Danmark. Hovedsageligt under 18. Tag til Nordkorea, hvis du vil. Det bliver dyrt. Det kunne faktisk være content. Nå. Hvad kan jeg blive? Ja, altså det jeg tænkte på, ikke også, det ville være at lave en eller anden form for serie. Ikke en serie, men en video, hvor man en slags, hvad kan jeg blive, men for unge? Fordi jeg har mange venner, og også mine søskende og sådan noget, som har måske lidt svært ved at finde et job, som er godt. Hvor det, man ikke har det forfærdeligt, men samtidig også man får, du ved, en okay løn. Og der er jo ikke sådan ret mange muligheder for unge i Danmark under 18. Nu bliver jeg 18 om et år, så jeg har et år til at lave den her video her. Ej, blev YouTuber. Ja, præcis. Jeg tror bare, inden jeg bliver 18, vil jeg gerne nå at lave en video, hvor jeg ligesom, du ved, fortæller lidt om, og sådan afprøver lidt de forskellige muligheder, der er. Du ved, mange går kassemedarbejdervejen, men der er jo også, du ved, freelance for eksempel. Jeg laver selv freelance. YouTube editor. Ja, hvad kan jeg blive YouTube editor med egen virksomhed? Det er jo det, jeg selv laver. Og jeg tror bare, der er ikke så mange muligheder i Danmark som ung, men af dem, der er, så tror jeg bare, det kunne være sjovt at lave en form for analyse på, hvad er ligesom bedst. Sidder i kassen, gør det til en video. Jeg tror ikke, det er spændende at lave en hel video, hvor jeg vlogger om mit liv som kassemedarbejder, men jeg ved ikke, hvordan man skulle gøre det. Jeg vil bare gerne lave... Jeg vil godt lave en video, hvor man ligesom giver et indblik i de forskellige muligheder, der er. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal gøre det endnu, men... Ja, et eller andet stil. Lav en virksomhedsvlog på din second channel. Nå, hej. Nu skal jeg sidde og redigere Roblox-videoer i 6 timer. Nå, hej. Nu er jeg færdig. Jeg ved ikke, hvor spændt det er. Flyttevlog. En flyttevlog kræver jo, at man skal flytte. Der går nok lidt tid. Du snupper altså bare min idé. Raider legepladser. Ja. Så skal jeg virkelig, du ved. Skal jeg virkelig langt ned. Hedder du rigtigt Villas med W? Ja. Det er ikke noget, jeg har fundet på. Det er mine forældre. Mit navn staves Willads. Så det er sygt. Ja. Jeg ved sgu ikke. Nogle er lidt nederen, fordi folk... Ja, folk sådan ikke kan finde ud af at stave det, men ja. Hej Marvin. Du kan også undersøge, hvilken Mac'en der er bedst i Danmark. Men det har Alexander Husum allerede gjort. Har han ikke lavet en video, hvor han besøger alle McDonald's? Prøver alle 106 McDonald's i Danmark. Jo, det har han. Jeg føler heller ikke, det er så spændende igen. Jeg har heller ikke nogen bil. Eller kørekort. Det er ikke, fordi der er kæmpe forskel på dem. De laver jo det samme mad. Ja. Det gør de jo sådan set. Tag til alle nettoer.
alle, prøver alle Netto? Hvilken Netto er bedst? Prøver alle Føtex? Prøver alle Lidl? Generelt bare et koncept. Lav en YouTuber-skole til 1000 kroner for den. Hell nah. Det var ikke så godt af huset der. Det kan jo ske. Smager Kims Tips Battle 2024. Altså, den er jo allerede lavet, kan man sige. Prøv at se. Inde på Lukas kanal her, der er med. Så shoutout. Jeg lavede også shoutout sidste gang til Lukas. Smager Kims Tips Battle 2025. Ja. Muligvis. Vilas, tror du ikke, der er lavet en besøg af den mest ukendte by? Nå, tror ikke, der er lavet en. Nå. Nej. Det kunne også godt være. Eller sådan noget med besøg af forladte bygninger. Det føler jeg også er spændende. Sådan abandoned skoler og sådan noget. Sådan noget har jeg fået op på Instagram Reels og sådan noget med gamle abandoned efterladte bygninger og sådan noget. Det synes jeg griner. Morten har besøgt DK's mindste by. Ja, true. Så det er ikke så spændende. Hvad skulle man lave? Bare gå rundt og du ved. Hej. Jeg laver YouTube video. Det har David Jær lavet. Jeg tror, ja, David Jær har lavet med forladte bygninger. Men det er jo ikke et originalt koncept, så. Eller forladte steder. Damn, han er nede. Okay, hvor meget han lige... Hvad så sammen? Oh. Hjertelig velkommen til endnu en ny video her på... Han har lavet 6 videoer med det. What the fuck? Okay, men det er jo ikke et originalt koncept, dog. Det er jo ligesom Ryan Trahan, der laver Penny Series. Det var heller ikke originalt. Det var mange, der gjort før. Hvor man må ikke skrive i chatten, men skrev til dig på Discord. Hvad er der skrevet? Hvad starter vi selv med? What the flip? Må jeg godt vise de her koordinater? Jeg har lige fået nogle koordinater af Søren i chatten. Må jeg godt vise det her på stream, eller er det dine personlige adresse, du har sendt til mig? Søren har lige sendt det her til mig. Det er ikke min adresse. Så åbenbart skal jeg besøge det her sted. Eller sådan noget. Det forstår jeg ikke. Hvor er det herude henne? Billund. Gå ind på satellitfoto. Ah, selvfølgelig. Nøjeren. Hvorfor er det der billedet? Hvad er det? Har du været der, eller hvad? Jo, det er tæt på mig. Jeg overnatter ikke her. Fuld nøj. Besøger danske YouTubers adresser. Okay guys, så åbenbart skulle det her være Nicky Topgaards personlige adresse i hans nye hus. Og nu går jeg op og banker på, og ser om han er hjemme. Okay guys, her bor Morten Mønster. Hej. Det kunne være crazy at gøre. Tror ikke jeg vil få det bedste ry. Besøger Mark Tange, be like. Tror du Mark Tange bor her? Hej gaming, Emil, syn. Hej Mr. Mand. Har jeg lige kommet? Hvad laver du? Jeg er stor fan. Kan du sige hej Mathias? Hej Mathias. Vi sidder bare og snakker.
brainstormer videoidéer og sådan noget. Der er faktisk rigtig mange gode forslag indtil videre, vil jeg sige. Der er sådan en, der har skrevet, lav en Q&A. Jeg prøvede faktisk at lave en Q&A her sidste år også. Jeg spurgte om spørgsmål ind på Instagram. Og så fik jeg spørgsmålene. Og så prøvede jeg at filme det. Og så synes jeg simpelthen bare, det var så kedeligt. Altså jeg kedede mig selv ihjel, ved bare at sidde og svare på spørgsmål. Så jeg optog den ikke engang færdig. Så det gider jeg altså ikke. Det kan jeg ikke. Prank en eller anden. Kan du give et skud ud til mig? Ja, skud ud til seje leg. Vilas, du kunne prøve bungee jump. Det kunne være fedt. Det er der, jeg aldrig går hen. Det er det punkt på YouTube, jeg aldrig går hen. Bungee jump. Skal I lige se noget? Noget funny. Hold op. Den her video var jeg ude at optage sammen med Ark, ikke også? Og der hopper han bungee jump til sidst. Spoiler alert. Og der var tidslinjen med ude. Og se det her bungee jump her. Nu, så din skyld, Kasper. Det er mig, der filmer det her. Jeg kan ikke se det. Sorry. Ja. Det her. Og inden jeg så mig om, hang jeg en kran 69 meter over jorden. Mere bange end... Du siger simpelthen, at jeg skal prøve det her. ...nogensinde før. Jeg har dig. Jeg skal bare glemme, at jeg bare skubber dig uden at sige noget. Så hvis du bare slipper budet... Tidslinjen, der fører dronen her. Det er mit GoPro. Ja. Op. Yes. Nyd udsigt i stedet for at kigge noget. Jeg skal ikke. Altså, jeg har højt, jeg skal ikke det her. 3... 2... 1... Hvorfor var det egentlig, jeg gjorde alt det her? Det... For at se, om jeg fik... Det tør jeg sgu ikke. Det tør jeg slet ikke. Vi snakkede en dag om, at jeg skulle med op bag og stå i den der boks der og filme. Det skulle jeg ikke. Spoiler lidt. Hvordan kan du se dislikes? Det er en Chrome extension, jeg har, så man kan se dislikes. Imagine, han gav slip på kameraet. Jeg tror muligvis, der var et bånd, der gik rundt om hans håndled, så det går af. Raider danske, måske til amerikanske knockoff brands. Muligvis. Jeg har jo lavet en del af det der... smager slik og sådan noget. Det har jeg jo lavet en del af. Men ja, hvis det er content måske. Hvis der er nogle gode. Det var sat fast på armen. Ja, det var det. Det er nok fornuftigt. Du kan smage det nye Feastables. Jeg tænkte også på, om jeg skulle lave en video nu, hvor Feastables var kommet til Danmark. Men det er jo, problemet er jo, det er jo ikke det nye Feastables, der er kommet til Danmark. Det er jo det gamle. Lige da de nye Feastables kom ud, så kom de gamle til Danmark. Det er der jo ikke nogen, der har lyst til at købe. Og så koster de også 40 kroner, så... Fuldstændig skam. En af mine Google Maps reviews har fået 31 likes. Jeg er kendt på Google Maps. Fuck YouTube. Og fuldtid med Google Maps. De må ikke hedde These Nuts mere. Det hørte jeg godt. These Nuts er fire. Er de nu også det? Er de virkelig det? Jeg føler folk... Ja, jeg ved det ikke. Take på Mr. Beast's Amazon show. Jeg glæder mig virkelig. Hvis I ikke ved det, hvis I ikke lige så... kulturelt integreret, som mig og Starvi er, så er det åbenbart en ting. Det er åbenbart blevet
det er åbenbart blevet teaset, at Mr. Beast laver i forbindelse med, eller i samarbejde med Amazon Prime, så laver han et show for 100, et gameshow, hvor budgettet er på 100 millioner dollars. Det er jo fuldstændig vanvittigt. Altså, kæft, jeg glæder mig. Ja, det gør jeg også. Det er virkelig et stort budget. Og man kan vinde 5 millioner dollars. Det er virkelig meget. Colin and Samirs podcast lød så lovende. Altså, enten bliver det virkelig godt, eller bliver det virkelig dårligt. Fordi du skulle tænke på det her. Det som jeg tænkte, ikke også? I forhold til Mr. Beast Game Show, det var... Det er jo ikke revolutionerende, at en person har 100 millioner i budget til at lave et gameshow. Det er mange penge, ikke også? Men der er jo serier derude, der er blevet produceret for nok meget mere end det. Men det er kun fordi, det er Mr. Beast, så bliver folk sådan hyped for det. Mr. Beast er jo ikke engang sådan... Du ved, han er god til det, han laver. Men han er jo ikke... Hvad er han, 25 år gammel? Hvad skriver folk? Villas samler skrald for rige kvarterer. Og ser, hvad du kan sælge det for. Oh shit. Tag til Strandvejen og find dig smykker. Griner det. Læs, hvad jeg skriver. Hej, jeg er lige kommet. Hvad laver du? PS er stor fan. Og kan du sige hej, Malte? Hej, Malte. Vi snakker bare. Chiller. Hvad skete der egentlig med Twitch? Du er tilbage, Oscar. Velkommen. Det ved jeg ikke. What you mean? Prøv dårlige hoteller i Danmark. Jeg tror faktisk, muligvis Alge vil lave en video med dårlige hoteller. Så... Det holder jeg mig fra. Tag til Nakskov. Jeg tager ikke det Nakskov. Det gør jeg sgu ikke. Har du set Colin and Samir med Mr. Beast? Det er seriøst content. Ja. Det har jeg. Det bliver virkelig spændende med det der gameshow der. Nå. Jamen, er klokken 5:30? Hold da op, mand. Kan I forresten lige det skilt, jeg har lavet herovre? Sup, står der. Det tog mig meget lang tid. Kan du streame til midnat? Nej. Det kan jeg sgu ikke. Men det er faktisk ret nok. Folk har jo fået påskeferie. Så hvis jeg skulle streame til midnat, så skulle det da være nu. Fordi nu har alle ferie. Så vidt jeg ved i hvert fald. Tak til Nora for at have subscribet. Hvad tæller det? Hvor mange subs er vi oppe på? Damn. Vi mangler 483 subs. Nej, fuck. 383 subs. Nej, jeg mistede en sub. Video D, rejs til Ukraine. Vil du have, jeg dør? Ja, havde sgu komme til at unsubbe for nogle år siden. Så skulle lige sub igen. Tak, King of Venus.
Nå. Forresten, jeg ville lige synes, det var mærkeligt, guys, hvis jeg lavede en short. Jeg overvejede nemlig lidt at lave en short, YouTube short, om min omdeler-video. Jeg ved godt, det er 4 måneder siden, jeg lavede min omdeler-video, men eller min, jeg prøvede Danmarks værste job-video, men jeg tror, hvis jeg lavede en YouTube short med det lige nu, så ville det få visninger. Og altså, don't hate the player, hate the game, ikke? Altså, hvad vil det tage? Det vil måske tage samlet set 4 timer for mig at lave en short med det. Så det er jo, for mit POV, lad os sige, jeg får 50.000 visninger på en short, jeg bruger 4 timer på. Det ville jo være et godt move. Nu siger jeg det igen, re-upload dine gamle shorts. Skal vi lige se mine gamle shorts? De var virkelig dårlige. Så jeg optog hele min YouTube livestream på forhånd. Hej allesammen og velkommen til den her stream. Kun en enkelt seer opdagede det. For eksempel, da krukken bag mig bevægede sig. Andre, der så krukken i baggrunden. Det var mig, der klippede det ind. Men det bliver vildere. Her får jeg en donation på 500 kroner uden donationer. Men problemet var, at dengang jeg lavede den her short, ikke også? Der var YouTube Shorts ikke så stort i Danmark. Så den endte kun med at få 2.000 visninger eller sådan noget. Hvilket er lidt et flop i forhold til det sådan short form content. Føler jeg. Hvad siger Dipsy? What? No way! Vovov! Spil strandet igen. Bro, Vovov er en real one. Jeg har kendt Vovov. Jeg har aldrig nogensinde snakket med ham, men jeg har skrevet med ham igennem Minecraft -SMSG chat. Vi spillede Mineland sammen inde på Trier Gamings Minecraft server for nogle år siden. Godt at se dig. Shit, man. Vi spillede Minecraft, og vi spillede sammen med en anden. Vi var sådan 3, der spillede. Det var fucking syge. Shit. Hvad sker der for de der black bars? Det er med vilje. Okay. Det ser sejt ud. Ja, og min short for vores video var virkelig dårlig. Jeg brugte omkring 5 minutter på den, og så fik den 5.000 views. Det er også crazy. Altså, ja. Jeg tror måske, fra et år siden og så nu, så er YouTube Shorts blevet lidt større i Danmark. Så jeg tror, der er lidt flere, du kunne finde på at se det. Altså, Starvi, han farmer jo shorts views. Altså, helt vildt. Jeg laver slet ikke shorts. Det burde du gøre. Det burde vi alle sammen gøre. Altså sådan nogen som Starvi og Arkid, så får det lige 10, 20, 30, 50.000 visninger på en video, der tager... Hvad tager det af dem? Hvis man er hurtigt 2 timer. En time at producere. Afhængig af, hvad det er. Nå. Hvad var det, du skrev, Christian? Vilas, du burde lave en video, hvor du spiller Zone Hunt. Det er en slags fangeleg, du kan lave. Det kan du lave på samme måde, som Prodigy.dk laver gemmeleg. Det kunne være sygt. Jeg er mere end gerne med. Jeg skriver det lige ned. Så kigger jeg på det. Det betyder også, at du skal streame shorts. Det betyder, at du også skal streame shorts. Jeg gider ikke streame shorts. Altså, nu stopper det. Ikke det der. Crap game igen. Skriv det ned. Altså, for at være helt ærlig, så kommer jeg til at, efter den her stream er slut i aften, så kommer jeg til at gå ind på streamen. Og så kommer jeg til at kigge tilbage i chatten. Og skrive alle de gode idéer ned, fordi lige nu, så kan jeg ikke lige forholde mig til det. Men det er faktisk nogle af idéerne er okay. Shorts streaming er OP. Ja, men Starvi, vi har 2 forskellige målgrupper. jeg kommer ikke til at sidde og streame shorts. Det tror jeg, jeg kan ikke se mig selv i det. Vent, hvad? Du laver en 24 timers stream på fredag, Starvi. Bruh. Det var det, du skrev. Alle sammen, når Starvi han går live klokken 3
på fredag den 29. marts, så skal I alle sammen gå ind. Jeg kommer ind og så er med. Så jeg håber på at se jer. Hype, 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 hype. Hvem er du, Sussy Boy 69? Og hvorfor tror du, jeg hedder Lars? Så i tidslinjen, han joiner os. Fredag 15.00. You gotta see the stream on Friday. Nå. Vi lader os finde en relativt ukendt YouTuber og prøve at høre ham. Og prøve at høre ham relativt. Ah, okay. Okay, find en relativt ukendt YouTuber, prøv at gøre ham relativt kendt på en måned. Altså, jeg har overvejet at lave sådan noget med, du ved, prøve at blive kendt på TikTok, prøve at gå viral på YouTube eller sådan noget lignende, ikke? Og jeg har også gjort det før, men jeg ved ikke, om det er udbredt nok i Danmark. Ved I, hvad jeg mener? Altså, growth på sociale medier er jo meget sådan udbredt i udlandet, men i Danmark er det sådan lidt mere niche. Cool plakat. Tak for at pointe ud. Jeg skal have nogle flere. Altså ideelt vil jeg gerne have tre plakater. Jeg kan bare ikke lige bestemme mig. Raider hjemmeplejen. Ja. Når jeg er på hospital, når jeg ender på plejehjem en eller anden dag, så tager jeg mit kamera med. Og så raider jeg bare lige, du ved, plejehjemmet. Jeg betaler, hvis du hænger en Starvi-plakat op. Der er no way, at der findes Starvi-plakater. Har du merch? Det tror jeg simpelthen ikke på, du har. Så jeg skal sidde og designe min egen Starvi-plakat. Nej, det gør der ikke, men jeg kan godt lave en. Altså, det vil faktisk... Hvad vil det koste dig samlet set at sende mig en Starvi-plakat på størrelse med den her? Det vil måske koste dig, hvis du skulle få det billigt, 500 kroner med forsendelse og sådan noget. Så skal det virkelig også være billigt. Så jeg ved ikke, altså hvis du tænker på sådan marketing og sådan noget, selvfølgelig, der vil nok være god reklame for dig, hvis dit navn stod i baggrunden af min stream en gang imellem, men 500 kroner værd, det ved jeg ikke. Er det en A3-plakat? Et A3-papir er sådan så stort her. Jeg ved godt, det er størrelses... du ved, perspektivet det fucker lidt, men den er rimelig meget større. Jeg tror, den er... 120 i højden. 110 i højden. Det er ret dyrt. Man skal blive overrasket over, hvor dyre plakater faktisk er. Især ikke på grund af plakaten sig selv, men på grund af rammen. Det rammen koster mere end selve plakaten. Det er crazy. Sikkert over en masse emojis. Hold op. Jeg kan godt lide, hvordan personen har sendt alle de der emojis i chatten, men den er blevet bandet fra chatten, men den er gået igennem OBS. Så man kan godt se. What the hell? Vil du også, hvorfor laver du ikke merch? Fordi der er ikke nogen, der vil købe det. Trust me. Jeg skulle putte på. Mongo TV. Jeg vil købe det.
Har du fået tilbudt flere sponsorater? Jeg har aldrig fået til... Jeg har jo faktisk fået tilbudt et sponsorat i alt. Men ikke siden sidst. For et år siden fik jeg tilbudt at lave en reklame for sådan nogle klimavenlige powerbanks. Det sagde jeg pænt nej tak til. Og siden der har jeg ikke fået noget. Så. Underrated film serier. Okay. Nu bruger jeg min platform rigtig godt, okay? Der er en underrated serie, som jeg rigtig gerne vil anbefale jer alle sammen. Og det er... The Office. Jeg har prøvet. Jeg kan ikke overtale nogen, jeg kender om at se den her serie. Den er seriøst S-tier. Jeg ved godt, den ser super kedelig ud. Men The Office på Netflix er fantastisk. Den ser simpelthen kedelig ud, men den er vildt god. Jeg tror, måden jeg endte med at se den her serie, var en af mine venner, der brugte sådan en uge på at overtale mig til at se den. Og det tog mig... Jeg tror, jeg så de to første sæsoner af den, og jeg synes stadigvæk, den var kedelig. Jeg blev bare ved med at grinde den. Og så bliver den mere og mere spændende. Trust me. Du har ret, The Office er så goated. The Office er så goated. Altså, jeg tror, det er den bedste serie, jeg nogensinde set. Det bliver bare kun god efter sæson 1 og 2. Min mor har set den. Jamen, din mor er en legend. Se min PB. Bro. Okay, guys. Jeg har lige fået... Du ved, min manager har lige pitchet... Lidt merch design. Det er mig. På en sort trøje. Det er der ikke dem, der køber. Desværre. Jeg vil ikke engang selv have den på. Det er problemet med, hvis jeg lavede merchandise. Det er, jeg vil ikke selv have det på. Uanset hvad det var. Jeg tror simpelthen, det ville være for mærkeligt, hvis jeg ikke rundt i min eget merchandise. Pris. 1000 kroner. 1000 kroner med fragt. Hvad nu hvis jeg køber den? Hvis jeg nogensinde opdager dig i at gå rundt i en villas trøje, så... Jeg ved ikke. Så ser jeg dig i øjnene. Kan du lave flere videoer med Nora Rart? Nora han uploader jo ikke rigtig mere. Jeg ved, hvad af. Det er sådan et år siden. Så jeg ved det ikke. Åbn lige din DM's på Discord. Prøv lige at spille et level devil. Det er sygt sjovt. Du må være helt væk, hvis du tror, jeg klikker på et bit.ly link. Christian, det gør jeg ikke. Jeg ved, det er en rickroll eller en virus. Jeg er 17 år gammel. King of Venus. Jeg tror legit heller ikke, jeg kunne holde ud at gå i Starby Merch, though. Har dog et flot design. Du har jo også den der stjerne der, Starby. Du kunne jo sagtens lave noget fedt merch med en form for stjerne. Dog vil jeg sige... Lad mig lige se den. Den her stjerne her. Den har jo merch potential. Men jeg må indrømme, jeg synes den ligner lidt noget, der er blevet lavet ud af 3-4 forskellige PNG'er taget fra Google Images. Du har jo ikke siddet og tegnet den her stjerne. Det ligner sådan... stilen passer ikke til hinanden, rigtig. Har selv tegnet den? Okay. Slap af. Fair nok så. Vi læser Recreator med Morten.
What? Nej, en rickroll, det kunne jeg ikke finde på. Nå, nå. Gå ind på din Discord og tjek main chat. Shit. Jeg kan måske lige til at vise vores chat, Christian. Jeg håber ikke, der var noget. Det tror jeg ikke, der var. Men... ja, jeg drikker chokomel. Hvordan kunne du se det? You know, det var faktisk længe siden, jeg har drukket chokomel. Det er sgu dyrt. En gang så kostede det sådan 5 kroner, 10 kroner per flaske. Priserne nu om dags, det er urealistisk. Altså, hvad er det her? Hvad er det her? Hvad er det, jeg får tilsendt? Dog, jeg overvejede faktisk, hvis jeg skulle lave et merch design, ikke også? Så ville jeg nok lave noget med en apple juice. For jeg føler, at at this point, så er den sådan lidt ikonisk. Jeg har sendt mit flotte design. Hvad er det? Starvy Starlight Collection. Må jeg vise det? Starlight. Fuck, hvor sindssygt. Nej. Det der link, det var nøjeren. Hvis du skulle navngive en restaurant, hvad skulle den så hedde? Nok restaurant æblejuice. Restaurant griskiks. Dit creator-produkt skulle være en æblejuice. Hvis jeg var med i juletuben, den der kalender der, julekalenderen, så så skulle du have en apple juice. Hvad har du sendt mig? Oh my god. Bro. Jeg viser dig vores chat. Det er simpelthen kopper med mig. Nej, det er simpelthen en kop med tre forskellige billeder af mig. Det nej. Sammy Robin chat. Ja. Det kan du vende på. Lasse Vinter. Jeg viser aldrig min Discord igen. Det her. Men ja. Altså, nej, jeg siger ikke noget. Nå, guys, jeg tror, at viewcounten den dropper langsomt, så tusind tak, fordi du er med på streamen. Hvor mange ser vi på? 24. Ja, men det har været en lang stream i dag, så jeg føler nok om, når jeg trykker stop streaming. Jeg skal nok huske at stop streamen inde på OBS og inde på YouTube Studio, for det sidste gang glemte jeg det, og så buggede streamen sådan i 3 timer efter det følgende. Jeg har lige sendt dig et design. Okay, lad dem cook. Hell nah, man. Nå, men ja. Jeg tænker, vi ses på næste stream. Ej, det glemte jeg helt. Jeg skulle have opdateret mit banner på streamen. Nå, fuck det. Ja, jeg laver nok en... fuck, man. Men for ondt i ørerne er headset på så lang tid. Jeg laver måske en ny stream på et eller andet tidspunkt. Måske i weekenden, eller... ja, det ved jeg ikke. Jeg kommer nok til at lave noget GeoGuessr på et eller andet tidspunkt igen. Det var faktisk meget sjovt. Du ligner Stephen Hawkins. Okay, tak for i dag. Jeg stopper streamen nu, jeg gider ikke mere.